Du må gerne tale nu, men vi er ikke i gang med videoen. Det var så, det bliver nemmere til at redigere i starten. Måske skal jeg lige hæve min computer lidt højere op, så kan høre dig lidt bedre. Jeg optager lige. Okay, hej. Stop. Okay, 3, 2, 1, go. Hej sammen, og velkommen til en ny video. Der var vi på Fortnite sammen med min ven, Jakob. Som står jeg klar på men i den video, vi lavede før, den der med Mia og Fun, kan jeg godt lige stoppe den der dans. Videoen med Niels Fun. Den der slope. For det første var det ikke meningen, at jeg skulle skrive soppe. Det var heller ikke meningen, at jeg skulle skrive solpe. Men det er lidt ligegyldigt. Fordi nu er den postet, så det er lidt ligegyldigt. Så i dag skal vi bare spille Battle Royale. Så lad os trykke ready. Vi skal have good luck. Bare helt normalt Fortnite. Ja, bare helt normalt Fortnite. Ja, man ser bare så dum ud med den her dans. Man smiler bare som en han helt. Du kan se mit ansigt, det er shit. Så er vi i gang. Snart. I hvert fald. Og hvis jeg spiller sindssygt dårligt til det, fordi jeg ikke er ret god til Fortnite. Ja. Det er ikke løgn, han er virkelig skrald. Han er dårligere end en skraldemand. Ja, okay. Bare lige begyndt. What? Og hvis der er nogen, der ikke har spillet sæsonen endnu, så er det en ny sæson. Eller, ja, det er en ny sæson. Se. Hvorfor? Jeg synes, jeg tror rigtig meget, at jeg siger forkert. Det er virkelig irriterende, faktisk. Jeg har allerede sat, hvor vi skal lande. Jeg har lige taget skuderen der. Det gør jeg. Nej, jeg nåede ikke at skyde. Hold op, det hele vejen over i den anden. Nej, vi lander der. Kom, jeg har det. Okay. Det er et sted, jeg ikke har oplevet, bare sådan et sted. Det er faktisk mere værd, hvis man lander. Nærmest en drive-in bio. Eller en drive-in bio. Jeg lander i huset. Jeg lander ved den der legeplads. Hvor der er en rutsjebane i skolen. Nej, jeg kommer i en pickaxe-fejl. Ja, jeg kommer og hjælper. Nej, jeg har et våben. Jamen. Og jeg lukker. Ja. Det får du. Au. Så kan komme og skyde mig, mand. Idiot. Det var bare lige et dårligt game. Hold op, 51. pladsen. What? Folk, det var meget hurtigt. Jeg tror bare, der var mange. Sip, han ringer til os. Det er meget, meget irriterende. Ja, vi kan ikke tage den nu. Sorry, Sip. Kan jeg sammen skrive i kommentarfeltet? Sorry, Sip. Hvis jeg ser nogle ting, der er meget mærkelige, så er det fordi min far og min lillebror lige er kommet hjem. Man kan bare høre melodien. Alle sammen skriv sorry, Sip i kommentarfeltet. Okay, det ligner ekstra 44, men det er det nok ikke. Det er en skade 38. Er det helt sindssygt? Det var helt sindssygt. What? Du skader dig lige. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Skader kom.
Vi lander det samme sted. Eller nej, det gør vi ikke. Vi lander der. Jeg kan bedre lide det sted. Så venter vi. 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 Så hopper vi. Kan vi ikke bare sådan starte her? Jeg tager huset. Jeg er lavet til. Det er mit hus. Vaffel, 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 vaffel. Jeg får en vaffelsang på hjernen. Jeg har tårnet. Ja, jeg skulle ikke have taget huset, det er skrald. Der har en indkøbsvogn. Vent, den der bor i det der hus har stjålet en indkøbsvogn. Det står der. Jamen, se hvad det står på gældet! Det er så på gældet. Gældet? Hvad er det gældet? No, Jeg har kun fået boogie bombs. det er bedre end mig. Hvad har du fået? Jeg har fået den bandage. Det er det mindste godt. Det er det mindste gode boogiebomb. Jeg skulle få nogen som pickaxe. Ja. Jeg vil have nogle grønne snyd. Please. Det er et kooperativ i. Og igen, undskyld for mit engelske. Ja, det der tag, det kæmpe. Nu, har du fået noget nyt? Hvad mener du? Har du fået en ny gun? Nej, jeg har fået 3 minis. Jeg har fået 2 af dem. Og det her det er en kæmpe fail af mig, hvis der er nogen, der spiller Fortnite, så skal I lade være med at lave den her fail. Det er, hvis man har en big shield og nogle minis, så altid først træk minisen. Altid. Fordi ellers, hvis man først trækker big shield, så kan man ikke drikke sin minis, og så kan man ikke få... Nu har jeg en pump shotgun. Det tror jeg også, jeg har faktisk. Det er den... Ja, jeg har også en pump. Eller som vi tit kalder Jeg har det, en dansebomber. pump shotgun. Slotgun. Der er værd med at rykke det mikrofon. Lys. Den går med det. Jeg tror, jeg får bare til hvad er det her? Jeg har fundet en golden form for bombe. Ja, og det er der en... Det er den her AK-47 fra starten. Vaffel, lad nu være med at synge. Vaffel, spis mit hoved. Stop nu. Hvad er der? Der er minis. Der er en. Jeg har 50. Okay. Hvorfor finder jeg så mange 3 shotguns? Jeg skal ikke lade være med at spørge mig. Hvorfor? Det vil jeg ikke lade mig være. Okay, fint. Flusfaktoriet. Hvor er du? Hvad? Er der noget? Nej, jeg troede bare, jeg ville tage for damage, fordi jeg har fået... Nu har jeg... Der ligger 2 shotguns på den samme lastbil. Det ved jeg. Jeg er lige ved at møde, jeg skal... Nej, jeg gemmer den. Jeg vil lige se, hvad den her golden bombe den gør. Hvis den var god, så fortryder jeg at bruge den. Nej! Jakob, Mm. jeg har lige lavet en bygning.
Jeg vidste ikke, den ville gøre det. Jeg fortryder det virkelig meget nu. What? Man, det kommer op. Op. Jeg kan også ikke. Nej. Nu skal vi lige en flot dør i. Så kan man gå ud. Hvordan? Ja, jeg skulle ikke have lavet dem. Og se, jeg har lavet en dør heroppe. Så hvis man lige har brug for noget frisk luft, så kan man lige gå ud. What? Nu kan vi. Jeg går videre. Oh, der er en rift. Au. Jeg tror bare, jeg lige kommer. Lad nu være her. Det er min rift. Det går an. Hvor er grafen? Hvor er grafen? Jeg fik den. Hallo Jakob. Jeg har ikke nogen. Der er jeg heller ikke. Jeg har kun én. Men giv mig den. Det er jo mig, der fandt den. Jakob, du giver mig den. Hallo. Giv mig den. Du havde én. Nej, jeg har ikke. Det er ikke min. Den havde jeg Så lige. har jeg så to nu. Lad nu være! Det er fordi, jeg lige havde fundet den. Og den anden. Og den anden. Der er hun. Og jeg får lige en af dem. Nej. Jeg vil bare gøre det. Jeg kan lige hoppe ind i den. Der er en stol, og der er to. Der er en stol her. En stol. Wow. Hvor er det rigtigt? Jeg har faktisk set det sådan her. Jeg kan faktisk også godt Det er lidt. meget sjældent genstand. Hvor der er Nej. Det er sjovt, Jakob. Stop. Hvad laver du? Ja, det må du gøre. Nej, hvad laver jeg? Nu ryger jeg ud af gamen. Jeg fik... jeg ved ikke, hvad han hedder. Han hedder i hvert fald noget med en. Jeg har 2 plus. Ja, men ham der, han hed Al-Budal, eller et eller andet, altså. Der står alle mulige arabiske bogstaver. Der er hoverboards. Er der hoppebolde? Hoverboards. Må jeg få et? Ja. Bare kom ned til mig. Skal jeg nok vise dig det. Det er mig. Jeg vil have et hopperbord. Min gun. Hvad er der i? Hvad er den der? Jeg vil have et hopperbord. Hvor er det? Hopperbord. Hvor er det Jeg kan andet? ikke finde ud af det. Er du ikke? Det er ikke et andet Det er sådan noget. Hvad? Jeg kan ikke engang udlægge, hvordan speeder man ind i. Jeg ved, hvordan man bruger. Måske en sådan det den var. Stå. Sindssygt. Au. Jeg brækker lige ryggen. Der er sådan en der motorvogn. Hvad det hedder? En ATV-vogn. Der er en ATV. Hvis du vil have den. Vi er i midten af zonen nu. I hvert fald jeg er. Bare kom over til mig, hvis du gerne vil være i midten. Hvad laver du? Smadrer 3. Du lader et træ. Må jeg få den der? Jeg er gået til at køre. Ja, Dram. Du fik mig til at miste 14 shield. Jeg ser også bare klar. What? Hvordan kan der komme?
fisk. Hvad laver du? Der står fisk. Nå, det gider jeg ikke at danse. Hvorfor gider den her fisk ikke at danse? Den danser, måske. Den danser. Det er fordi, det kun er den retail road, der gør det. Nå, Jeg tror måske, det er fordi, det kun er den retail road, der gør det. hvad vil du? Fordi den er mindre end den anden. Det er fordi, at hvis man danser foran nogle af de der fisker, så begynder de også at danse, så det var bare lige... Så hvis du Fun ikke fact. er så... Det var lige Star Wars. Der er lagt de burde på den der. Nå, Jacob, hvad er top af lige? 21! Hvad laver du? Tak. Så må jeg bare bruge min seje karakter til. Det gør faktisk lidt bedre. Hvad skete der? Jeg troede til folk, eller døde. Nå, Så forstand. kom on! Men der er en. Hvor? Op over. Kan han se os? Hvorfor kan jeg se mine numseballer? Hop op på vognen. Hvad laver du? Hop op på vognen. Hop op, Jakob, vi kører ham over. Hvor er han? Sæt et point på ham. Ja, han er oppe, meget oppe i luften. Det er han. Det er lidt mere, han tog en rift. Men det kan gøre sådan her. Bare lidt, lad ham prøve det. Ligesom vi kan gøre det her. Prøv bare at køre. Du kan ikke gøre det her. Go! What? Hvor er alle dine træk? Nej, jeg vil lade være at blive til sidst, hvis du skal bruge den. Au! Det bliver pænt det der. Ja, lige der. Bare for at se din bunde. Du skal bare få se, hvad du skal. Godt, Jack. Og det er jo det. Nej, det er ikke mig. Au! Så. Hvad? Det var alt for den her video. Det er en drab. Det er en drab med en pickaxe. Det er stille. Det var alt for den her video. Husk at like og subscribe og... Det gik rigtig godt. Hvad skal de egentlig mere gøre, Jacob? Du skal sige det. De skal dele videoen. Nå ja. Det var alt for den her video. Håber I kunne lide Og den. husk at kommentere sorry, Sid. Ja, husk det. Jeg er sådan lige alligevel. Ja, videoen er stadigvæk i gang. Jeg redigerer den bare, så det bliver mindre.